Åh, den er høj, mand. Vi skal lige have kaptajnen med. Velkommen til Tour de Fis. Tour de Fis over til træning. Velkommen til Spørgjørn, a.k.a. Svarte Pit. Svarte Pit. Nu har Pit både et 360-kamera og et kompas på bryst. Der kan han finde vej. Nå, Falk, hvad synes du så om Ståle her de første par dage? Hey! Hvad Falk? Fantastisk træner. Er der lyd på? Hallo? Skal vi lyde og hakke hurtigt her? Ja, jeg er klar. Så man holder sit ord. Skal vi lige igennem en taktisk bavian først? Det var bare taktisk træning kun for Falk. Benji er født på en tømmerflod, lige dernede. Ham og Pavlovic. Go scrape! Benji går bare ved ham. Så man der overhælder altså! Überhalen! Kamera. Du har lige sagt, at jeg var spørgjørn. Ja, det er spilmål 360 grader. Hvor? Du er så dum. Du kan ikke lade mig hænge på sådan en. Du kan ikke lade mig hænge på sådan en. Nej, men du stiller så mange dumme spørgsmål. Man holder altid tilbage for Carby. Carby. Der går taktik i den her cykeltur. Ja, det er ligesom, at du har set 6-dagsløb, når de sidder og cykler der helt langsomt. Og så stikker han! Men jeg følger efter. Det er kylling! Du er lige nede ved Arvid. Arvid? Ja, jeg kan se Pidu Arvid. Arvid Ankersen. Den kendte han ikke lige, hva'? Hvis jeg ikke vejer 80 kilo læg, så forstår jeg ingenting. 80 kilo læg? 80 kilo læg. Ja, jeg vil sige, hvor seriøst. Lad os se, hvor seriøst der bliver arbejdet. Kom her, kom her ind. Jeg kørte, jeg kørte. Vi tager den bare ind med hjem. Det er i dag, Anders. Hvad er det?